Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til en lille hurtig video, hvor jeg lige vil vise jer en lille ting, der skete for mig i dag her. Langt om længe, så fik jeg endelig lyst til at faktisk lave en lille sjov video til jer. Og jeg tænkte, hvilken anden video at lave end en footdraft video. Så jeg tænkte, okay, det kunne være meget sjovt, vi laver en lille footdraft video med en lille challenge. Som den challenge, det var så Bean Boozle Challenge. Og da jeg så gik ind på footdraft, fandt jeg ud af, at jeg allerede havde et gammelt save fra, jeg tror sådan en halvt år siden eller sådan noget. Hvor jeg allerede var nået til semifinalen, og jeg tænkte, okay, fint, det kan vi da lige fortsætte på, så det gjorde jeg så. Vi kommer så ind i semifinalen her, vi kan se klippene ruller i baggrunden, hvor jeg kommer op mod et rimelig solidt hold. Men jeg ender så heldigvis ind i end med at vinde 2-1. Jeg klotcher den lige og går videre til finalen. Så fin kamp, meget tæt kamp osv., men fint resultat og alt det der. Og ja, vi kommer så ind i finalen. Og her sker så det, ja, hvad kan man sige, bullshit, der gjorde, at jeg så ikke rigtig fik uploadet den her video rigtigt alligevel. Jeg vil bare lade klippene rulle og fortælle jer historien, og så vil jeg komme tilbage til jer, når det er færdigt. Well. Holy shit. Rakitic. Rakitic, heal to one. Oh my fucking god, Rakitic. Oh my god. What? What? The fuck? Var det? Det er godt spillet, Felipe Luis, enormt den der. What the fuck, man? Godt, Messi. Messi hele turen. Messi! Oh, Messi, come on. I dybden til Griezmann. Griezmann, første! Griezmann. Okay, den kører hele vejen. Ja, Messi i dybden. Messi! Messi! De Gea er fucking vanvittig. Jeg kan ikke tro, at jeg er bagud sammen her. Se det der. Og det ene mål, han scorede, det var fuldstændig latterligt. Hold nu kæft, mand. On to Ronaldo. Dybden til Carrasco. Dybden til Ronaldo. Ronaldo, nu skal den fucking være der. Tak skal du fucking have, Ronaldo. Tak skal du fucking have. Kom så, i dybden, Messi. Messi, kom så. Ikke skuff mig, Messi. Ikke skuff mig, Messi. Hvad skal jeg gøre? De Gea er fucking sindssyg. Ronaldo! What? Fandt jeg lige footdraft der? What? Oh my fucking god, er det der en fucking joke? Jeg fuldstændig... EA, come on! Det her kan I fucking ikke mene. Jeg fuldstændig dominerer ham. Der står så 1-1. Han vælger at gå ud af kampen. Og jeg får ikke en skid for det. Jeg fuldstændig dominerer ham. Oh my fucking god. Thank you.
så ragequittede jeg faktisk efter han scorede til 4-0, og så tabte jeg sådan set hele footdraften. Så ja, rip video. Men det var det jeg sagde jo. Så noget der, når det er sådan noget lort vi er med at gøre, så kan jeg bare ikke få mig selv til at fortsætte altså med videoen og uploade den og så videre. Så nu vil jeg i stedet for lige bruge den her video som eksempel på at vise jer på så her. Det her er hvad jeg nogle gange har med at gøre. Og det er derfor at der måske nogle gange ikke vil komme et upload alligevel fra min side, fordi så sker sådan noget bullshit her, og så er det klart, så bliver man sgu lidt demotiveret til at uploade videoen. Så ja, det er egentlig bare det jeg kort vil vise jer med den her video her. Måske kommer der en food draft på et andet tidspunkt med, hvor vi prøver faktisk at lave noget sjovt ved det, i stedet for at det skal være sådan seriøst, fordi så kan det være at det bliver lidt sjovt at uploade, hvis jeg også rører tidligt ud på noget bullshit eller så videre. Men ja, som sagt, jeg vil bare lige hurtigt vise det til jer. Så yes, egentlig ikke så meget andet at sige, end at jeg faktisk har en ny serie planlagt, som kommer til at handle om et meget sjovt Superliga-hold, som jeg desværre holder med. Og den video arbejder på lige nu, og I kan forvente, den kommer ud senere på den måned. Det bliver rigtig fedt. Jeg glæder mig til at uploade videoen, og jeg glæder mig til, at I kan se den. Så det kan I også glæde til at se videoen. Så, men ja, udover det, så er der faktisk ikke andet at sige, end at tusind tak fordi I er med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.